Det er Freja og Julie. Velkommen tilbage. Ny banger. Jeg tager snus. Det giver jeg tus. Du skulle prøve det. Det er bare mums. Når jeg placerer det i overlægen, glemmer jeg alt om tandlægen. Jeg ved godt, det ikke er godt. Og hvad så? Jeg giver ikke en fuck. Når der kommer snus, blod, går det lige i hovedet. Stop lige en halv her. Snus har mange konsekvenser, både for naturen, men også for dig. Og hvis du har hørt lidt på Christoffer, ved du der i snus er 28 kræftfremkaldende stoffer. Og hvad indeholder dit forbrug? Er det for sjov, eller er det misbrug? Du kan få forhøjet blodtryk og propper, men hvilke propper? Ja, det er blodpropper. Prøv lige at se, hvad jeg er, dropper. Snus og alkohol hører ikke sammen, for når du blander de to, bliver du helt lam. Og når du tager de små nikotinposer, skal du passe på, du ikke overdoser. Vent, skal vi ikke høre, hvad Hugo siger? Jo, lad os det. Siger han egentlig? Kom med det, Hugo. Ey, mit navn er Huxi Buxi Mus. Ey, hvorfor tager du snus? Det kan godt være, det giver et sus, men det har også effekt på mig. Ej, ej, ej. Lad mig fortælle dig en ting eller to. Når du smider snus i din natur, ja, hvad så? Der kommer jeg på gåtur. Ja. Min hjerne er ikke så stor, bror, så jeg spiser det. Og det har konsekvenser, ja. I snus er der nikotin